velkommen til den her video. Vi står nu i vores super fede lejlighed i London. Og Stine og Thomas er lige nede i supermarkedet og shopper lidt slik og cola. Og lige om lidt kommer pizzamand, man lægger pizza til os. Og flyveturen gik rigtig godt. Vi er bare lidt trætte nu, det er klart. Men super god rejse. Og nu er vi hernede i vores fede, fede lejlighed, vi har leje. Og nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan lejligheden ser ud. Og som sagt er det kun mig og Malle derhjemme, fordi Stine, Sofia og Thomas er lige nede i supermarkedet. Okay, her kommer du ind i lejligheden. Og alt er simpelthen bare sådan lækker kvalitet. Jeg synes simpelthen bare, jeg elsker hvidt, og jeg elsker trægulve og spotlys. Og ja, så super, super, super fed. Så og her kan jeg faktisk ikke huske, jeg tror måske, der er et vaskerum. Vi skal jo være her i 10 dage, så vi kan vaske tøj, hvis vi har lyst. Der er ekstra toiletpapir. Der er simpelthen bare det hele. Jeg tror, jeg køber den her lejlighed. Jeg synes simpelthen, har jeg så fedt i London. Og nu skal jeg se det bedste af det hele. Nu skal jeg se mig og Thomas' soveværelse. Det er så fedt. Sådan et gad jeg godt have derhjemme i Danmark. Går vi herhen, så er der en entré. Og jeg ved faktisk ikke, hvad der er herinde i. En eller anden kommode af en art. Jeg ved faktisk heller ikke, hvad det der er for noget. Til at åbne døren med, måske, hvis de ringer på. Vi har sådan en port. Der er sådan en port ude foran det her lejlighedskompleks. Det er sådan et meget fint område, faktisk, vi bor i London. Men vi har sådan en port foran, så alle ikke kan gå ind på vores område, i vores lejlighedskompleks. Så jeg ved ikke, om når Thomas og Stine kommer, om de bipper, jeg skal trykke på noget, for de kan komme ind. Det finder ud af. Men det her er gangen. Og så her ender mig og Thomas' soveværelse. Wow, er det ikke bare fedt og med spotlys. Og det I kan høre, det er altså nogle fly, vi har ude fra. Jeg kan lige prøve at tænde lidt lys her. Det var simpelthen bare så hyggeligt, ikke? Rigtig, rigtig, rigtig fedt soveværelse. Og glasskabe derovre. Altså, så bliver det bare ikke mere luksus. Prøv lige at se sådan en soveværelse, jeg virkelig godt have derhjemme. Wow! Det hele er bare så gennemført og lækkert og glat. Og ja, jeg er helt vild med den her lejlighed. Så det er bare at lægge tøjet ind på plads. Her kan I se vores dobbeltseng. Har vi lige en side hver, hvor vi sover her. Vi skal sætte stikket i. Her kan I se ud. Der er et lille springvand hernede på vores græsplæne. Der er også en altan, og den skal jeg nok vise jer. Men nu skal I se det bedste, hvad der hører til vores soveværelse. Ej, et stort spejl. Det skal jeg altså lige se. Ej, hvad fedt. Så er der bare sådan en stor spejl om morgenen, hvis man lige skal se sig i spejlet. Det er nogle meget lave håndtag. Jeg skal næsten bøje ned i knæene for at åbne. Nå. Det kan være, at de ikke er så høje her i London, men prøv at se. Her er vores soveværelse, og så har vi vores eget badeværelse. Er det ikke fantastisk? Så her kan vi lige gå ud og tisse. Og det hele, det skinner og shiner bare. Og sådan noget er jeg bare vild med. Der er ikke noget mere lækkert end et helt rent toilet og badeværelse, der bare skinner. I love it! Så er der sådan nogle muslingskaller her. Jeg elsker sådan noget strandtema med muslingskaller. Bare vent til Sofia ser det. Vi var lige forbi Sofia og Mattes farmor og farfar i dag, inden vi tog til lufthavnen. Og farmor samler også, Sofia og Mads farmor samler meget på muslingskaller og sand fra andre lande, og Sofia er helt vild med det. Som sagt har vi sådan en brusekabine her til mig og Thomas. Og masser af spotlys, og det er det, jeg synes, der gør det simpelthen så fedt. Så det er sådan set badeværelset. Og soveværelse her, og så tror jeg, vi går ind til Malle og siger hej. Her. Ej, I skal lige se her, der er også et badeværelse. Prøv at se igen. Jeg skal bøje helt ned knæene og herned. Jeg ved ikke, hvorfor håndtagen sidder helt dernede. Men prøv lige at se et badeværelse. Wow, og spotlys igennem. Og badekar. Tænk lige at ligge der i et badekar og tage et varmbad. Det er da luksus. Og alt skinner bare så flot, altså. Jeg kan ikke beskrive rigtigt det. Altså, det er bare... Ja... Det er bare lækkert, og jeg kan godt lide, når tingene bare er... Det er bare i orden.
Og dem, der ejer det her lejlighedskompleks, de har også allerede skrevet og spurgt os, om vi mangler noget, og elsker vi bare at sige til, og så der er så god service. Herinde bor Malle og Fia. Og de har også et flot, flot glas skab der. Hej, Malle. Hygger du herinde? Malle, ja. Jeg tænkte på, om vi kunne tænde det lys bagved dig. Ved du, hvordan man gør det? Nej. Ej, Malle, har du set det kort? Prøv at se, Malle. Indien, Kina, Rusland, Egypten, Saudi-Arabien, Sydafrika. Så kan du se. Kan du se, det er sådan et verdenskort? Jeg skal spise. Hvad skal du spise? Er det dem, du købte i lufthavn? Ej, Malle. Det må du lige samle op. Det må du lige samle op. Åh, oh, Malle, du kommer lidt galt afsted med alt dit slik, synes jeg. Var det det, du købte i lufthavnen? Mm. Er du glad for dit værelse her sammen med Sofia? Mm. Jeg synes altså, det er et super hyggeligt værelse. Ej? Og så kan vi slå sengen lidt ud, så I kan ligge herinde og sove sammen. Ej? Og så Stine, hun vil gerne sove i vores lejlighed i morgen. Ej? Og så kan Stine sove på sofaen inde i stuen. Ej, ligger du bare og hygger og spiller Roblox? Mm-hmm. Og ved du hvad, Malle? Jeg kan godt forstå, at du er træt efter den flytur. Lige om lidt, så kommer pizzamanden. Og ved du hvad? Far og de andre er lige nede i supermarkedet, vi bor. Lige. Vi bor i den hyggeligste by. Vi har masser af forretninger, så de er lige nede og købe noget slik og cola zero og chips og sådan noget. Bliver det ikke godt? Nå, jeg viser lige resten af huset, men det her er Malle og Fias værelse. Igen, fine døre. Kan du lige sige hej, hej Malle? Hej, hej. Godt. Så her der er stuen. Super, super fed stue. Vi roder måske lige en lille smule, men... Super, super, super fed stue. Wow, ser jeg bare. Og ud til en altan, hvor der kommer løbende fly. Nu skal jeg gå ud og se, om der kommer et fly. Jamen, der er bare så skønt herude. Så har vi en altan her. Vi har hele tiden nogle fly, der kommer og letter og lander. Nu skal jeg se den op. Så se. Helt op. Wow, der er lige et fly. Der flyver ind over os. Der er altså virkelig noget ved det her. Jeg synes virkelig, det er luksus. Skal vi sidde herude og drikke morgenkaffe? Og nyde, at vi bor midt i London? Så tror jeg, vi tager de der af. Så er der sikkert nogle møbler indenunder, vi kan sidde på i morgen. Super, super lækkert. Jeg er glad for, at der er altan. Jeg vil helst have have, men det var ikke muligt. Men så fik vi noget altan, så vi kan nyde solen lidt. Så går vi lige indenfor igen. Og så har vi fjernsyn her. Vi har opladet vores mobil og sådan noget. Vi var løbet tør. Og her er som sagt stuen. Og ja, så er der den her sofa, Stine får lov at sove på. De dage, hun kan overnatte hos os. Selvom vi bor meget tæt på hinanden, har vi også aftalt, at hun bare skal sove her, hvis hun har lyst. Og da vi kom, har de masser af vandflasker til os. Prøv at vise jer herovre, hvad der stod. Der er sådan en reol her, og så havde de... Helt to kasser med vand, som vi bare får. Så det er altså super, super service. Og her skal vi sidde og spise morgen med os. Og så kan jeg rigtig godt lide sådan en elkedel i sådan noget råhvidt noget. Det synes jeg er så fedt. Og en toaster og mikrobølgeovn. Og men altså, der mangler ikke noget. Og det her, det er jo bare køleskabet. Ej, nu kommer der fly igen, kan jeg høre. Og hvad er det her? Er der også køleskabet? Ej, så er der en fryser. Det her må være køleskab. Jeg kan også se, at nogen har lagt vand på køl. Super, super. Og der er komfur. Bestik og det hele. Jamen, der mangler altså ikke noget. Og Malle og Fia, de fik lov at købe denne her i lufthavnen. Mentos. Og Toblerone. Stine fik også en, da det kom. Og så har Sofia lige haft det ondt i ørerne. Så hun har fået lidt pandemikstur. Men nu kan jeg i hvert fald lige se, hvordan vores lejlighed ser ud, og hvor super, super fed den er. Vi glæder os rigtig meget til at bo her de næste 10 dage. Jeg tror, at inden jeg slutter videoen af, at I lige skal have lov at sige hej til Stine.
Og så kan jeg slutte den af, når jeg også lige har set Stine. Men sådan ser lejligheden ud. Super fed, og vi er glade for den. Fik I shoppet, Stine? Mm. Ja. Nå, det var godt. Det ligger lige hernede. Ja, det var fedt. Det ligger super centralt. Jeg er spændt på at se, hvad I har shoppet. Men næste gang, så går vi i Coop, eller hvad den hedder. Den er, jeg synes ikke, Sainsbury's så god. Der er ikke noget Coop dernede. Nå, okay. Ja, vi vil gerne se, hvad jeg har købt. Ja, endelig. Okay, vi har købt først Sofias yndlings. Ah, chips. Og så tænkte jeg på dig, så jeg håbede, de havde dem. Kan du huske din kære? Åh, ja. Ej, de er gode, de popcorn med sådan noget. Du må være rigtig sammen. Jo. Malle, hun sidder og spiller på værelset. Så købte vi, det var bare til morgen, noget juice smoothie. Åh ja. Ej, jeg elsker sådan noget smoothie. Vi er også meget sundt. Vi skal også have noget sundt. Ja. Tak. Ej, det er også sjovt at se, hvordan det er her i London eller så i England, ikke? Så smør til morgen tidligt og ost. Hvor lækkert. Mælk, det var bare mere sådan ordentlig mælk. Ja, ja, og så, de har altså ikke brugt sådan rundstykker på frost eller noget her. Nej, nej, nej. Så der var enten så okay, så vi købte noget brød. Det var det, I elskede sidste gang. Ja, og så kan man altid gå ned og få frisk morgenbrød. Men vi gider ikke købe noget, der har ligget hele dagen. Nej, nej, det er klart. Det er det, siger, der ligger... ja, det var rigtig godt, at den er kogt der, ikke? Jo, altså det samme sådan åben bageafdeling, ja. Hvis man kommer ned, sådan, så det er jo ret frisk og lækkert, ikke? Ja. Det er sådan noget bagårs, eller hvad det ja. Hvad de kalder det, ikke? Ej, hvor så, godt. Så Sofie og Mæ, kan du bare lige se her til, at Sofie er på? Ej, er det til morgenmaden? Jamen, der er pizzamanden kommer lige om lidt, jeg tror, det er til morgenmaden. Ja. Så var der rødvin. Ej, hvor hyggeligt. Det er til morgen, skal jeg til morgenmaden, ikke? Hvidvin. Og så købte vi lidt glemt, faktisk. Det var det eneste. Så vi har kun købt en til hver, mor, men det kunne være fint. Ja, ja. Og vi ville have købt en stor... Og ja, så er der vand, men det var fordi... Vi synes, det var lidt... Ja, så kan man altså gå ned i det. Det kommer hvor fra. Fint. Ej, jeg er glad for, at I gad dem. Ja. Så køber vi den her Malteser. Ej, Stine, vi småser altid, når vi er i London hos dig. Og så køber mig og Thomas, vi vil rigtig gerne prøve de her. Må se, hvad det er. Det er sådan nogle Reese's, nogle... Åh, de ser meget godt. Nu. Ja, ja. Ej, det må du gerne. Nå, okay. Jeg tænkte, at vi skulle vente til, at vi har spist. Ja. Må du vente til, at du har spist? Vi har også købt den her, så en kunne du måske godt få, skat. Vi har også købt buttercups. Ja, så spændende ting. Det er rigtigt nok, hvis jeg gemmer appetitten, ikke? Så tager vi lige sidste øjeblik, så tager jeg den her mor som gulerodskage, der smager. Ej, jeg elsker gulerodskage. Du skrev kage. Ja. Og så Sofia, vil du også have dem her. Ej, hvor lækkert. Og det sidste, de fandt også i sidste, de her, ikke? Jeg tror, Sofia var... Er de gode? Ja. Det var rigtigt, det var det. Er det rigtigt? Ja, hun blev ved med os. Var hun så sur? Ej, hun var Åh, hvor er det solbeskørt. Ej, det er faktisk ikke så sikkert. Skal du da også... Vil du have pizzamanden er på vej, ikke også? Det er så lækkert. Ej, tusind tak, fordi I ville købe dem med. Så nu tror jeg, at jeg den her video af, men pizzamanden er på vej, og nu skal vi bare hygge. Men tusind tak, fordi I så med på den her video, og er så glad for at være sammen med Stine igen. Min Stine. Så tak, fordi I så med. Så er jeg også godt for jer. Hej Stine, du skal altid have slik af chokolade. Nå, kan I ikke lige sige hej hej? Ja, tak for det. Pim, pim.